skal ikke dræbe dem, Mads. Det er en fed sol. Jeg dræber også. Ej! Mads, vi går ned og flækker. Baroni flækker. Oj, det masterbait. Sådan. Oh, we know, nej. Det er mit kill. Ja, du får det. Tag. Fuck, er der nogen? Han dør! Sådan, Mads. Smoke weed, nej. Mads! Sådan, vi flækker ham der. Jeg prøvede at stække dig med Snoop Dogg. Flæk Snoop Dogg. Du flækker dem. Flæk dem, Jeg Mads. flækker. Flæk dem. Godt det der. Mads, for helvede. Jeg går ham. Jeg tænkte. Kom her. Kom her. Ved du, hvor jeg gik ham? Det har jeg ikke set navn. Jeg troede, det var Lux og ham til. Og det kan vi nemt klare. Få pikt en af. Okay, bare løb. Kom der. Dø. Du har ingen auto-attack. Nej. Yes! Hvad fanden laver han? Nej! What the fuck? Skad ham, skad derovre. Fuck noget lort. Mads! Du går jo ham! Mit kill! Mads, prøv at se her. Nu får jeg lige et kill. Nej! Ja, det gør jeg. Mads! Kom ind! Boy! Boy! Det er base. De blev bare deleted. Hold kæft, de blev deleted. Vi flækker dem sgu. Nej, det gør vi sgu ikke. Jo, okay, det gør vi. Så, okay, vi flækker dem sgu. Det er sgu godt, Mads. Alle mand redder sig selv! Nu skal jeg vise dig, hvordan man får et kill. Oh shit. Se, Mads, nu får jeg lige et kill. Så, det var sgu meget ved, hvad det bedste kunne ske i verden. Burst. Ja, fuck det. Prøv at se her, Mads. Prøv at se her. Yeah! What the fuck, bro? Bro, hvad fanden er det for item? Han har jo ingen item. Yeah. Fucking lortegame. Eller vi reporter hende der. Vi reporter fucking set. For FK. Fucking numsehul.